Mit navn er Mogens Møller, og nu til dagens spørgsmål. Min webshop har efterhånden nogle år på banen, men konverterer egentlig ok. Designet ser dog lidt gammelt og klodset ud. Hvor meget vurderer du, designet betyder for konverteringsraten? Jeg vil sige til at starte med, at designet betyder mere, end man skulle tro. Når jeg ser de her brugertests, jamen så er det meget, meget tydeligt for folk. Jeg beder altid folk om, når de kommer ind på siden, at lige fortælle deres førstehåndsindtryk af siden, når de kommer ind på den. Og det er meget tydeligt der, at i løbet af ganske få sekunder, jamen så beslutter folk faktisk, om det er et sted, de tør handle, eller om det ikke er. Om det er et sted, de føler udstråler de rigtige ting i forhold til de produkter, som de søger, eller om det er helt ude i skoven. Og i den forbindelse, der, jamen folk er vant til at se flotte webshops. Folk er vant til at handle på store shops, som har flotte og lækre layouts. Og kommer de ind på en side, som ser elendig ud, jamen så behøver de altså ikke at have en grafisk baggrund eller være fagmand på nogen måde, for at kunne se, at det her, det er ikke pænt, det ser ikke professionelt ud. Så designet betyder som udgangspunkt mere, end man umiddelbart skulle tro. Simpelthen fordi det her førstehåndsindtryk, de første få sekunder, det er så hamrende vigtigt. Og der er designet jo bare en kæmpe del af det indtryk, man får. Så selve den her overordnede design, stemningen, følelsen, siden, altså det man får, når man kommer ind på siden, det er det, som det udstråler, om det er venligt, om det er sådan lidt frastødende, om det er mørkt, om det er lyst, alle de her ting her, de er rigtig, rigtig vigtige. Og hvis jeg sådan skal sige en enkelt tommelfingerregel, jamen så er det ofte at stile efter et lyst design. Jeg har efterhånden set mange brugertest, hvor webshops har haft mørke baggrunde og mørke farveflader, fordi de ligesom baggrunden har været lidt, eller hvad hedder det, begrundelsen har været, at billederne kommer til at stå lidt skarpere og står mere lækkert, når man har en mørk baggrund i stedet for, og det bliver lidt mere eksklusivt og lidt mere sådan varm stemning og hyggeligt og sådan noget. Og det er, ender ofte med, at det i stedet for har en lidt frastødende effekt, hvor man synes, man ikke er, at de besøgende, det kan lyde lidt mærkeligt, men de føler ikke rigtig, at de er velkommen på siden. Det er ikke sådan dejligt, det er ikke en god følelse, de har. Og den bedste måde, man næsten kan se det på, det er, når man så tager ind på nogle andre sider. Når jeg laver til, så gør jeg ofte det, at jeg går ind og tester den enkelte side, men så også samtidig får personerne ind på nogle af konkurrenternes sider. Og er der nogle af konkurrenterne, der har løst det bedre rent designmæssigt, jamen så siger de med det samme, det var da en dejlig og flot side, her føler jeg mig velkommen, her føler jeg mig godt taget imod, her tør jeg godt at kigge videre på. Så designet, det betyder rigtig meget. Den vigtigste huskeregel udover det her med, at det generelt er godt at gå efter noget lyst, jamen det er, at det design, det ligesom skal passe til indholdet, kan man sige. Så sælger du nu noget discount-indhold, jamen så gør det ikke noget, at dit design måske ser måske ikke klodset, men i hvert fald ser billigt ud. Det skal det gøre. Der må gerne være gule farver, orange farver, tilbudsbokser rundt omkring, som måske ikke ser særlig lækkert eller eksklusivt ud, men som til gengæld udstråler, og her er det hamrende billigt. Og selvfølgelig er det så den anden retning, er det sådan det mere eksklusive udtryk, du vil have, jamen, eller hvad hedder det, er det de mere eksklusive produkter, du sælger, jamen så er det hamrende vigtigt også, at dit design selvfølgelig understøtter det, så der er en rød tråd imellem dit indhold og dit design. Så det er næsten de bedste tommelfingerregler, jeg kan give, det er at gå næsten altid efter et forholdsvis lyst og åbent layout med en hvid baggrund ind i indholdskolonnen, så der ikke er noget med en farvet baggrund med tekst ovenpå. Det er den første ting, og derudover så sørg for, at dit design, det understøtter dit indhold.